Optager du? Ja. Okay. Er du klar? Ja. Okay, så prøver vi lige. Ja, okay. Prøv at se, om du kan gøre det baglæns. Baglæns? Ja. Ja, okay. Er det dig, der bor her? Ja, det er mig. Er det okay, vi lige låner lidt træk? Ja, det er da helt i orden. Kan du ikke, det var fordi vi lige skal optage lige her, så kan du ikke flytte bilen eller sådan noget? Det kunne bare være fedt. Det skal nok. Okay. Hvad fanden? Hvad sker der for den hund?